En brand guide. Jo, jeg mener da jeg kunne huske, at vi engang fik en brand guide af vores tidligere bureau. Sådan lyder det desværre alt for ofte, når jeg første gang spørger ind til virksomhedens brand guide. Og det betyder ofte, at den pågældende virksomhed højst sandsynligt slet ikke har udnyttet det fulde potentiale for sit brand, og dermed heller ikke har opbygget eller forbedret kendskabsgraden eller sin markedsposition. Det kan enten være, fordi virksomheden ikke har forstået værdien af sin brand guide, eller fordi de ikke forstår, hvordan man bruger den i det daglige. De næste par minutter bliver du således klogere på, hvad en brand guide er, hvorfor den er vigtig, hvordan den kan anvendes, og hvem der egentlig har brug for den. Hvad er en brand guide? En brand guide, også kaldet en brand guideline, er kort fortalt en samling af regler, guides og eksempler på, hvordan man som virksomhed overholder de kommunikative retningslinjer, der er udarbejdet i forhold til den grundlæggende DNA. Hvorfor er en brand guide vigtig? En brand guide er vigtig, da den skal sørge for at ensrette virksomhedens interne og eksterne kommunikation og derved forstærke genkendeligheden i markedet, samt at skabe en ensartet forståelse internt. Guiden er også med til at klæde virksomhedsejere samt medarbejdere på til selv at kunne styrke brandet på daglig plan. Udover at hjælpe virksomheden, er en brand guideline også et uundværligt værktøj til sine leverandører, hvad end der tale om produktion af firmatøj eller foliering af firmabiler. Sidst men ikke mindst er manualen en fordel, hvis man skifter bureau og skal introducere brandet for de nye bureau. Hvordan bruger jeg en brand guide? En brand guide bør kunne anvendes i alle lag af virksomheden, fra den nye sælger på gulvet, der har brug for en guide til, hvordan et tilbud formuleres og udformes, til den gavede direktør i stolen, der sikrer, at retning og udtryk fortsat stemmer overens med virksomhedens mål og værdier. Det kan også være, at du som driftsansvarlig skal bestille nyt firmatøj og derved skal oplyse virksomhedens farver og skrifttyper til leverandører. Hvem bør have en brand guideline? Mange forbinder ofte brand guides med større virksomheder, der producerer grafisk materiale eller omfattende kampagner. Det er dog langt fra de eneste, der bør have en brand guide, da alle virksomheder, der ønsker at ensarte og styrke sin interne og eksterne kommunikation eller minimere risiko for fejl i forbindelse med et leverandørsamarbejde, bør overveje at investere i dette værktøj.